Fuld knald på. Så hurtigt vend, så du sparer kræfter. Kom så. Ja, det er godt, ven. Kom så. Godt med luft ind. Ja, den er nem. Ja, den er let. Kom så. Ja, det er let. Kom så, ven. Hurtigt, ven. Kom så. Kom så, ja. Yep. 3, 2, 1, go! Kom så! Skal du vende den godt, den der? Kom så, men helt op på brystkassen med den. Helt op på kassen med den. Kom så presser du. Ja, det er godt. Yep. Sådan, videre til næste. Kom så med den. Fuld gas. Ja, det er godt, det var en. Den anden arm. Kom så med den. Kom så. Ja, det var to. Ja, det er flot. Så er lokken. Så koncentrerer du dig fuld gas på. Kom så, kom så. Fuld gas på. Kom så med den. Så skal den have. Ja, det er godt. Ja, det er flot. Og så presser du. Ja, det er godt. Og så overtag. Kom så med den. Jeg skal til den. Der går 60 sekunder. Kom så med den. Ja, det er godt. Godt med den her. Ja, det er godt. Og så presser du. Ja, det er smukt. Det er godt. Og der er 20 sekunder igen. 25. 20 sekunder igen. Kom så. 1 til 2 til. Ja, det er godt. Og så vender du. Ja, det er smukt. Kom så med den. Skop den her. Ja, det er smukt.